jo samtidig lidt vand, jeg får så til at bare. Det er Dylan. Hvad så? Hvad så? Hvad laver vi? Hvad er det, vi laver? Vi kører en rutsjebane, som hedder Vildkanten. Ja. Og du holder godt fast i din telefon. Det kan du eddermame tro, jeg gør. Og du skal pege den opad, for ellers så kan man jo ikke se, når vi kører på hovedet. Det er godt sådan her, ikke? Og så er det godt nok mest mit hoved, der kommer med. Jeg glæder mig. Lise, hun bliver sur på mig, fordi jeg risikerede min telefons liv. Jeg holder den med to hænder. Far, nu holder den. Du holder den. Det er godt, du holder. Ja. Sindssygt godt fast på den, ikke? Ja. Jeg skal lige prøve noget. Prøv at tage hænderne op i luften. Han så frik. Vi kørte på hovedet, så kiggede jeg sådan her. Ja. Fuck, det er sygt, mand. Det er sygt, far. Hej, mor. Hej. Hallo, mor. Vil du se mig?